Odense elsker ingeniører. Odense elsker ingeniører, fordi ingeniører gør en forskel. Odense er en rigtig god by at være ingeniør i, fordi der er en stærk ingeniøruddannelse, men også fordi der er et stærkt universitetsmiljø. Det særlige ved ingeniører er, at de er fundamentet for den danske og den odenseanske robotindustri. De er med til at skabe morgendagens robot, til at løse morgendagens udfordringer og skabe nye muligheder. Ingeniører har en kæmpe betydning for Odense, fordi at de er med til at skabe vejen for udvikling af ny teknologi, som skaber nye muligheder, men ikke mindst også nye arbejdspladser. Hvorfor? Fordi vi har seje ingeniører. Ingeniører gør en forskel i vores hverdag, og det ser vi blandt andet ved, at de kommer med det tekniske mindset. De kan se, hvordan vi bringer teknologi til løsninger. Og vi ser det særligt på SDU, hvor der er et entreprenant miljø, som giver netop det mindset, som der er brug for i den danske robotindustri.